Christian, det har været en god dag i dag. Du har lige reddet begge dine 5 års i finalen her ved UVM. Ja. Prøv at fortælle lidt om turene i dag. Den første, det var partysejr der. Hun kom lige til at touche det første dobbeltspring, så der blev jeg lige lidt bekymret, men den blev liggende, så det var heldigt. Ellers så var hun fin rundt på pindene. Og Narciso der, som jeg lige har været inde med der, han er jo forholdsvis ny for mig. Jeg fik ham lige efter, at jeg fik gipsen af der i uge 27, så jeg har ikke haft ham så længe, så han var lidt mere spændt på, hvordan det lige kunne gå. Men han har jo klaret det virkelig fantastisk og klaret 2 flotte runder. Hvordan så på søndag skal du ind på den store bane? Hvad er dine tanker om det? Ja, altså det glæder jeg mig ret meget til, jo ikke også, må jeg sige. Og det er jo lækkert at have 2 chancer. Jeg skulle nok have haft taget 2 sadler med. Jeg havde bare lige forventet, at de skulle have sadlet 2 op søndag, men jeg klarer det nok. Vi krydser fingre for, at du når det hele. Ja, tak.